Ja, så skal man fandme ud herfra igen, mand. Det er fandme irriterende. Ja, nu er jeg her lige igen. Så skal man kraftedeme gå herfra igen, da. På sommerhus. Jeg gider ikke. Se den her væg. Den gider man sgu da ikke at gå fra. Det er fandme også... Jeg bliver så ked af det. Jeg bliver så ked af det. Jeg skal væk fra den her væg. Det er jo ikke sjov. Jeg hader det. Jeg vil være her. I stedet for blåbanen. Jeg vil hellere være her på den creme-hvide væg. Ja. Ja, jeg vil blive i huset. Den creme-hvide væg. Jeg vil ikke forlade dig. Hej og velkommen herinde på Wicked Monkeys hus. Og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Monkeys crew. Ja, nu er jeg til sommerhustur i Blåvand. Hus nummer 15. Der er ikke så meget, jeg kan filme her, fordi der er nogle børn og nogen, som jeg ikke må filme. Men så meget jeg har muligheden for at filme og tage billeder, så gør jeg det for eksempel. Jeg tager billeder af indenfor, så meget jeg kan, hvis der ikke er noget børn eller nogen, som ikke vil være med i videoen. Og ellers så tager jeg måske min kamera med, tager de steder, hvor jeg kan filme, hvor vi går og laver nogle aktiviteter. Og ja, sådan lidt at være. Og det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Lige nu, du slår klokken, tror jeg det er, fordi klokken er 5. Ellers så synes jeg, at jeg skal prøve at se, hvad jeg kan filme og hygge mig med her i Blåvand. Og jeg har været her før, men jeg har ikke lige været lige præcis lige her. Men jeg har været et andet sted, hvor jeg også har været på sommerhustur med min tidligere ekskæreste dengang. Så det var også hyggeligt. Det her, det er et helt nyt sted, som jeg ikke har været før. De andre gange, jeg har været på Blåvand med min tidligere ekskæreste, Mia, det har altid været, de to gange har det været det samme sted, vi har været. Så ja. Men nu synes jeg ikke, jeg skulle snakke mere og dykke i, hvad jeg ellers kan filme og snakke og gøre ved. Så har man været ude at handle i Netto her i Blåvand. Købt lige nogle ekstra ting. Jeg har lige glemt at sige nogle ting, da jeg skulle gå herfra, men der blev lige filmet lidt også i swimmingpoolen, og nu får vi gæster fra
Stines lillebror, så det bliver rigtig hyggeligt. Så der bliver også holdt fødselsdag for Stines lillebrors børn, en barn. Så det bliver rigtig hyggeligt. Så lad mig komme hjem af og hygge med dem. Så er det gået næste dag, eller ja, det er jo samme dag, hvor jeg får, at Stines lillebrors søn har fødselsdag. Og jeg går i byen her i Blåvand og vil lige kigge på seværdighederne alene. Inden der bliver dårligt vejr de andre dage. Men jeg går en tur selv, for jeg tror ikke stjernen hun vil med. Og jeg glemte at tage solbriller med. Må jeg se, hvor det ellers fører mig hen i de her, den her fine, søde lille gade, de har. Butik, og det er en rigtig hyggelig by. Der har vi en menu og lidt forskellig her. Jeg har været her nogle par gange, så jeg kender faktisk næsten byen ind og ud. Så det bliver rigtig, rigtig nice. Og gør lidt forskellige ting her. Altså, jeg tror ikke, jeg kommer til at handle, for jeg har faktisk ikke særlig mange penge. Så det er først på mandag, jeg kan det, men der regner det. Så ja, det er rigtig hyggeligt. Ja, så var jeg lige inde i en butik, der hedder Blåvands Bolcher, og fik lige købt blandet selv bolche bøtte her, og der er energidrik bolche, og der er hvad var det mere, ferskens bolche, der er lidt lakrids bolche, og der er cola bolche, og der er lidt der er lidt forskellige. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad jeg puttede i, men jeg puttede en hel masse i den her, og det er en tradition, for jeg har altid været forbi og skal have en energibolche, og der var der ikke, men der var i de løse. Så ja, så fik jeg købt det. Og jeg skulle give 57 kroner for sådan en. Det var faktisk billigt nok, synes jeg. Så nu er jeg tilbage. Vi skal faktisk have kage, når vi kommer hjem. Og så skal jeg vist hjælpe Simon med noget Pokémon Let's Go og Pokémon Go. Med Meltan Mystic Box, hvis jeg kan huske det. Og så, ja, skal jeg nyde dem her. Jeg deler gerne. Det gør jeg gerne. Deler gerne. Så har man været inde og købe en lille souvenir til sin lille far. Jeg håber, han bliver rigtig glad. Jeg tror ikke, han ser min video, før jeg kommer hjem og har givet ham til ham. Jeg har købt et glasfigur med en fisk på. Eller med en fisk, og det er noget, jeg sikkert bliver rigtig, rigtig glad for. Og nu går vi videre, mig og stjernen, og kigger lidt på de andre butikker, der er her. Og ja, og så skal vi hjem af bagefter. Så det er anden gang, jeg kommer op på samme dag. Efter en halv time, så har jeg været her igen. Så det er rigtig hyggeligt. Hej og velkommen igen. Nu er det gået næste dag, og i går fik vi lasagne aften. Aftensmaden fik vi lasagne i går, og nu er der gået en ny dag, så nu er vi i Blåvand Zoo og se på dyr. Papegøjer og lemurer og kaniner, og det er rigtig hyggeligt. Og ja, jeg tager nogle billeder. Men min telefon er godt nok træls, fordi den, hver gang jeg prøver at tage et billede, så fryser den, og så går den ud og ind på startmenuen igen. Og det er virkelig træls. Så nu må vi se, hvor meget jeg egentlig kan tage og filme eller tage billeder. Nej,
Ej, hvor fint. Flot. Ja. Er det flot? Og den bliver aggressiv. Hej. Hej. Dag. Er det fordi, at jeg er din familie? Du vil også ud ligesom mig. Shit, den blev aggressiv den her. Den gør så. Hold da op. Hej. Jamen, der blev lige lidt sur den der efter. Ja. Ej, den er helt rød i hovedet, hva'? Tror I, det er vildt galt, eller ja. Tror I bare, det sådan, hva'? Nu er jeg bare sådan. Jeg må sige, at jeg har hovedet. Hej. Hej. Hvor de frække. Så vi hente kænguruerne. Rigtig søde. Rigtig søde. For lige at spise noget. Nogle grene eller noget. Noget for træet. Hop, hop, hop. Og så en herovre. Hopper lidt rundt her. Duk, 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 duk. Det var jo fint. Fint dag. Nå. Hvor så siger han her? Så er det fugle herinde. Hej. Hej, kanin. Hej, lille kanin. Hvad er hun gået af? Hej, jeg vil sige, det
kan være. Ja. Må jeg se, hvad der står? Nå, ja. Hvorfor kan den ikke åbne øjnene? Du behøver ikke at skubbe til Martin. Hvorfor kan den ikke åbne øjnene? Den kan godt åbne øjnene, men det kan være, det er lidt hårdt. Det kan være, den lige er vågnet. Fordi nu putter den sig. Nå. Men den, så længe den ikke er over ved os, så skal den i hvert fald ikke nå at spise. Det er vigtigt, at man giver den mad med flad hånd. Ikke, Oliver? Sådan her, kan du vise mig en flad hånd? Ja, fordi at hvis man ikke har flad hånd, så kan den nappe fingrene af. Skal far lige hjælpe med at få flad hånd? Kom nu, vi er der. Se her, herhenne er der faktisk også gulerødder, man kan give. Ja. Yeah. Der er gulerødder her, man kan give. Nå. Nå. Hej, hvor er det fint. Nå, der var en kat, der har skært unge. Nå. Hej, Misle. Ja. Du har ikke nok killinger. Ja. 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 Ej, hvor er I flotte. Ej. Ja. Ej. Skal lige tage et billede af dig, du er så flot. Nå, du må se posen her, hva? Men der skal også være sammen med dig. Mm. I skal ikke blive bange. Ja. Hvor fint. Du må tage et. Mm. Jeg er sammen med min familie, ikke? Og han er rigtig højere end mig. Jeg tror, det er min storebror. Ja. Ja, ikke? Ja. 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 Det går godt lige, ikke? Ja. Ja. Ja, det må du gerne. Hvor er det fine. Hvor er det stille. Det er ikke meget, hvor ked af det. Hej. De er rigtig, rigtig bløde.
Ej, marsvin. Wow. En hel landsby med marsvin. Oh my god. Jeg tror ikke, jeg har set så mange marsvin i et sted. Hold da. Rigtig sød. Rigtig sød, ja. Ej, de går frit rundt her. Hej. Det er sød, mand. Hej. Hold op. Hold da kæft. Hold op. Ej, er godt nok en stor kobraslange her. Au, min arm. Nå. Så er der en hvid. Jeg tror, det er en klapperslange. Nej, det er det ikke. Jeg ved ikke, jeg kan huske, hvad de hedder. Alle de forskellige slanger. Hvor er de fine. Ej, hvor er du sød. Skildpadder. Nå. Åh, den der lyd der. Hvem er det, der piver sådan? Ej, hvor er I søde. Ryggen? Ha? Har du lyst til at lægge krop på mig? Ha? Ha? Gå lidt rundt der. Ej. Ej, hvor fin. Eller skal vi gå et andet sted hen? Skal du ned igen? Ned igen? Ned igen? Ja. Hej. Ja, knap. Åh. Ikke en i ørerne, du. Hvor skal du hen? Nej, hvor er det sød. Ja. Altså, jeg kan ikke komme ud herfra. Det kan jeg ikke. Skal du ikke ned? Ja, skal du ikke ned? Skal du ikke ned? Ja, skal du ikke ned? Godt, kom så, op med dig. Ah, ikke ind i ørerne, tak. Vi ses. Ej. Når man kommer hurtigt, kommer ud, inden de hopper ind på en igen. Thank you.
Indtil siden, der kommer en hej, og der skal på bilen. Der er også en... Hej. Ja, nå. Nå, jamen velkommen her ved Volierfoden. Vi har lyskabet, jeg er med til at fodre nogle af vores papegøjer og vores påfugle herinde. Så bare hvis vi husker, der må ikke røre ved nogle af de der, det kan vi ikke med. Så jeg har lidt jordnødder med, og ved papegøjerne, der kan I bare holde det op til, så kommer I stille og roligt og tager det. Og så påfugle, hvis I lige knækker nødden på midten, så er det lidt nemmere for dem at spise det. Og så kan I enten kaste ned til dem, eller så give det til dem med flad hånd. Welcome here to feeding in the aviary. You can help me feed some of our parrots and our peacocks in here. Just remember, no touching, no petting any of the animals. They don't like that. So I brought some peanuts here. And for the parrots, you just take it and hold it up for them. And they'll come and gently take it. And for the peacocks, you just break it, break the shell. And you can either throw it to them or give it with a flat hand. So if you have any questions, feel free to ask. Først må du sige til hende, og jeg skal bare komme og få nogle nødder her. Den skulle lige knækkes, ellers så kunne den ikke få den mere. Ej, det er sgu godt billede. Ja. Så får man en AI-is, en præmie-is, AI-stream. Og stjernen, hun får sådan en guldbar karamellis, så det er rigtig lækkert. Jeg har aldrig smagt den før, men jeg har set, at man kan lave sin egen is, og så kunne man vinde et eller andet med, at næste gang de laver en is, så kan det være, at den kommer som det næste ned i fryseren i deres ting, tror jeg. Det er vist sådan noget, der. Men det er rigtig fedt. Så kan man gå ind og scanne og lave sin egen AI-is. Ja, yeah. Det kunne være fedt med Wicked Mantis is. Ikke? Har næsten også farven til det. Så, nice. Så er jeg på vej til et rundetårn. Et tårn ude i Blåvand, ude ved vandet og ude i stranden. Det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Og i går skete der ikke så meget ud over, vi var lidt i byen. Det var lidt afslappende. Til aftensmad fik vi boller i karry. Det var rigtig lækkert. Og så jeg har ikke filmet så meget ud over, at jeg tog lidt billeder. Og så senere
Nu her skal vi så ud og have en is, som vi skal hygge os og slappe af. Så det bliver rigtig, rigtig dejligt. Så jeg glæder mig til at se det der. Så ja. Nu er vi ved Rundetårn, eller ved Vandtårn. Og den er i gang med at blive renoveret, eller malet, eller gøres ved. Vi står op i den, og den er rigtig, rigtig hyggeligt. Som I kan se her, har vi også et rigtig pænt landskab herude. Og den bliver rigtig nice. Så jeg tror, jeg skal ind nu ved Vandtårn. Og kigge ud, du kan se, der er nogen, der vinker derovre. Så jeg må hellere komme ind. Nu er vi på vej til toppen af Blåvand. Der er rigtig mange trin op. Så går vi ned ad bakke igen. Så er vi op og kigge. Så går det hele vejen ned. Man kan også se ud over her, hvis man er på fisken. Hold op, der er langt ned. Videre igen. Så er vi på vej ned ved vandet, og jeg har fået en lakrids stang, og det var rigtig lækkert. Så nu går jeg ned til vandet og tager nogle fine billeder og videoer dernede, fordi det er rigtig, rigtig smukt. Jeg elsker naturen, som jeg må nok har sagt mange gange i nogle andre videoer. Skal vedholde naturen og værdsætte det, der blev skabt, så vi mennesker skal bevare på en god måde.
godt at have en lille bluse indenunder, eller bluse ud på, fordi jeg vil nok synes, at det er lidt for koldt at bare gå på t-shirt. Men bluse på. Jeg hører mig alt det blæsten, håber jeg i hvert fald, at I lige kan høre mig. Men det er et rigtig dejligt vejr. Det synes jeg, så er vejret så videre. Så man kom hjem igen, og man fik en slotsejs med vaffelis, eller softsejs, som hedder en isbomber med krymmel på. Det var rigtig lækkert. Så nu slapper jeg bare lidt af. Det er ikke engang vores værelse, det her. Det er inde på det andet værelse. Og nu ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal, udover at vi skal lave lidt forskelligt udenfor. Og ja, så nu må vi se, hvad vi ellers skal lave her. Hvad laver du? Er du mig? Er du mig? Så der var jeg. Hvad lader der? Nu bruger den fodret til støtte af sit hoved. Det er dejligt. Der er baller. Det er dejligt. Ja, det er dejligt. Det er dejligt. Det er hyggeligt det her. Ja, det er hyggeligt. Så er der gået næste dag. Og i går fik vi pasta med kødsovs, og vi fik ghost pepper her ved siden af. Vi fik også til frokost en hel en, som vi har skåret stykker, og vi fik en sådan en stor en. Signe fik lige kanten, ja. Og ja, så spiste vi lidt af det, det var lidt hårdt. Det var en rigtig ghost pepper. Som de har haft med fra haven og selv har sået.
Så fik jeg også lidt, for jeg har skåret stykker, jeg stod for ansvar til mad sammen med Simon. Jeg lavede aftensmad i går. Og så har jeg skåret løg og pølser og hvidløg og sådan ting. Og så skårede jeg også resten af den chili, vi fik lidt af til maden, som jeg kunne drysse på. Det var ikke så slemt faktisk. Det smagte rigtig godt. Men godt. Jeg kunne godt mærke, at der var nogen, der snyfede sig, fordi det var så stærk, og nogen svedte rigtig meget, og ja, det var lidt spicy aftensmad, vi fik. Dem der tog noget af chilien. Carolina Reaper. Godspepperen. Det var lidt spicy. Så det valgte jeg at gøre, og så var der nogen, der prøvede det også. Så, men i dag skal det bare foregå. I dag er det faktisk en bryllups jubilæumsdag. Jeg tror, det er 40 års jubilæum. Og vi skal ud og spise på en rigtig hyggelig fiskerestaurant. Hvor kan man få fish and chips og stjerneskud og alt det der er baseret på fisk. Vi har set på menuen, som vi har haft taget med herhjem. Som vi må tage med og kigge på. Så jeg overvejer at tage fish and chips. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg vil ellers have. Jeg overvejer måske at få et stjerneskud også. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg vil have endnu, før jeg kommer derind. Men det glæder jeg mig til at få noget på den restaurant. Så skal vi kigge lidt. I byen måske også lidt, og ja, strække lidt rundt. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at filme, men måske lidt kører jeg. Så lad os se, hvad der ellers jeg får filmet eller tager billeder af. Så det er sidste dag i sommerhusturen. Og der skal vi ned i byen og shoppe eller kigge lidt. Og så har vi været i swimmingpoolen, og vi har fået noget god fiskemad og noget god frokost. Og så går vi i byen som det sidste. Og så tager vi hjem i morgen en gang formiddag. Og så, jamen, det har været rigtig hyggeligt. Så jeg ved egentlig ikke, hvad der kommer til at ske. Så jeg håber, det bliver en okay lang video. Udover min telefon driller lidt af og til med at hakke og lidt forskelligt og ja, jeg ved sgu ikke. Men det har været hyggeligt, så vi ses, hvad end der nu kommer op på YouTube og hvad jeg får noget at tage billeder eller video af. Så blev filmen færdig, og jeg vil lave en afslutter, og jeg tænkte, at det har været en fantastisk uge med dem. Med fødselsdag og på holde bryllup og ud at spise, ud at shoppe, ud at se på seværdigheder. Og ja, men jeg må sige, at det har været en god ferie. Det må jeg nok sige. Det har jeg faktisk været rigtig glad for at holde. Hvor vi også er på blåvandsuge, og jeg købte min tradition at købe blåvand. Bolcher, det er altid en tradition, når jeg skal dernede, skal jeg købe blåvandbolcher. Jeg har været det med sammen med min tidligere ekskæreste Mia og hendes familie engang også. Så det har været hyggeligt. Men nu vil jeg sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses igen. Hej hej, skønne mennesker.